然后 Amy 说在那过程才看到我。Jeg ved godt, at mor og far de ville blive stik tosset, hvis det var, at de vidste, at vi holdt fest. Men altså, de ville jo først være hjemme kl. 11. Jeg var bare så sikker på, at jeg kunne nå at få ryddet op, inden at de kom hjem. Jeg var slet ikke så fuld, som jeg lå for mig. Cecilia og Magnus, de var fulde. De var vildt lost. Magnus, han rendte rundt med sådan noget partysko. Men der skete ikke noget. Marie, hun brækkede sig på gulvet. Jeg var bare så optaget af Daniel. Jeg var så optaget af, at han var vild med mig, og vi sad der. Og jeg var bare så sikker på, at nu skulle vi kysse. Vi skal rydde op. Hjælp med at rydde op! Shit. Skulle du ikke bare køre hjem sammen med far? Ud. Ja, I skal hjem nu. I skal hjem, siger jeg. Stil det der fra dig. Ud. Nu. Ja. Ja. Også dig, Daniel. Kan du det mindst ikke skælde ud? Men det kunne hun ikke. Det kunne hun bare ikke. Stop! Hun skal have en smøg. Ja! Jeg tager bare en smøg.